Hej boys! Og ligger her en ny vlog. Og nu er det ude i min baghave, som du kan se. Ja, som du nogenlunde kan se. Ja, her er en masse bambuser. Og her er vores trampoline, men ja, alligevel. Intro of darkness and redness and whiteness. Hvad sker der for tiden? Hvor blev ekstrem køkkenvanvid af? Der er utrolig mange, der spørger om det. Altså, ja. Nu har jeg jo sagt, vi ses næste uge til de 2 episoder, men det kan jeg simpelthen ikke love mere. Jeg kan simpelthen ikke love det mere. Jeg har sagt til næste episode, ikke? Det bliver nok om noget tid. Jeg ved ikke hvornår. Men jeg kan i hvert fald ikke holde en uges video, en ugelig episode, så det bliver nok ikke. Jeg kommer ikke til at sige ses næste uge næste episode. Jeg ved ikke engang hvornår næste episode er, men jeg har fået en idé om at det skal blive lavkage eller toast eller vafler, fordi jeg har fået mange idéer af nogle venner fra klassen, og ja, shout out til min klasse. Men hvad foregår der? Ja, jeg har lige lavet en ny YouTube-bruger, som hedder Bagl.dk Gaming, eller bare Bagl.dk Gaming. Min klasse siger altid Gaming. Hvor jeg nu vil uploade gaming, naturligvis. Min første serie er gaming. Det skal vist være Minecraft, fordi du ved, hvor meget jeg elsker Minecraft. Okay, det ved du nok ikke, men altså men ja, den første del af den video kommer til at blive på min originale bruger Bagl.dk, så gå over til det link, ligger lige der. Ja, der skal være et link. Så der skal det være. Og det er Martin. Martin! Hej med. Martin. Hej med. Nå, det er Martin. Nu er håret efter op. Han smider lige sin hjelm. Nå, men jeg laver lige en vlog. Det var for at fortælle, hvad der foregår. Men første del af den Minecraft-video kom op på min originale bruger. Jeg skulle mene, det var en halv time, så det er nok den længste video, jeg nogensinde har lavet. Men mens andre dele kommer så op på Bagl.dk Gaming. Grund til, at jeg lægger den op på Bagl.dk, det er fordi, at de skal lige være for at gøre jer opmærksom på, at jeg laver det, hvis I nu gerne vil se det. Hvis I nu synes, det er for kedeligt, og ikke vil have, at jeg skal lave det, så er det bare synd for jer. Så er sgu ikke noget at gøre det. Men det er jo stort set det. Jeg tror måske, jeg skal invitere nogen til spillet. Okay. Men ellers, ja, måske også Martin. Men ja, det er stort set, hvad der sker indtil videre. Der er også fået et nyt channel design på den, naturligvis. Den farve er lilla. Og hej med I. Der var der. Hej med I. Men ja, det var stort set det. Så ja, jeg må hellere gå nu. Bless your face. If it's needs to in this video, bless you. Peace out. Subscribe. Outro of darkness and redness, then whiteness, then my outro of darkness and redness and whiteness doesn't work right. Wellness, then coming wellness, then